og bare kigger på mig. Ja, det er fint nok. Han er rigtig taber. Det er tre mand, vi kan, bare tre mand få dig af, og så åbne tre mand høj, drenge, løb. Drenge, åbn døren imens. Ja, åbn den port lige ved siden af, enig. Han står legit og kigger på mig, drenge, så bare åbn porten lige ved siden af mig. Og så Black Ops som bagefter. Okay, altså, jeg giver ingen fuck, jeg kommer og hjælper. De skal jo lige have åbnet døren først. Ja, ja. Det er to mand høj, der lige kommer og Black Ops, så to mand, der fucking lige flyver hen. En, der tager et slag, og den anden, der piller mig ned, og så fucking løber vi. To mand, der løber hen mod mig nu, drenge. To mand, jeg vil se to mand høj. Er I klar? Jeg skal bruge selv. Hvem tager slaget? Og bruger gang i helvede. Ikke lad mig få fucking mere lort, drenge. For helvede, drenge. Bare blokker. Du skulle tage slaget, drenge. Come on, legenderne,